Halløj. Velkommen til Stella TV. Ja, i dag der har jeg valgt at lige vil vise jer sådan et stativ her. Se, det er der. Der er nogen, der kalder det for et dropstativ. Og det hedder det også, fordi der kan man bruge det til at hænge en pose op med noget medicin for eksempel. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal kigge hen. Det er nede den herinde på kameraet. Og der her. Ja. Jo, og det kan man bruge det til. Og det er en anden historie, den tager vi en anden dag. For lige nu er det stativet, der er det spændende. Nemlig, der er nogen, der mest kalder det for det. Men jeg vil lige vise jer noget andet, som man sagtens også kan bruge det til, nemlig. Fordi jeg kalder det noget andet. Man kan selvfølgelig også hænge tøj på det. Men prøv at se, nu vil jeg vise det. Her har vi stativet, og det kommer det her. Se. Et papegøjestativ. Det kan man nemlig også bruge det til. Så hvis man har sådan en ballonpapegøje, så må man godt hænge den op på sit papegøjestativ. Ja. Og det var dagens indslag på Stella TV. Og jeg ønsker, at du får en dejlig dag. Hvis du ikke synes, at den har været det indtil nu, så håber jeg, at den bliver bedre og bedre. Så glædelig dag i dag. Hej hej. Hej hej.